I denne her video skal jeg fortælle dig, hvilke værktøj du skal bruge for at lave dine beholdere. Du skal bruge en lineal. Vi har trælinealer her i sløjdværkstedet. Den går fra 0 cm op til 50. Der står 49 der, men 50 det går herud til. Lineal skal du bruge. Du skal bruge en hammer, og der skal du slå med hammeren ned på sømmet. Du skal passe på, ikke fingrene kommer i vejen, fordi det gør rigtig naller. En hammer skal du også bruge. Du skal bruge nogle søm, som du skal slå på med hammeren. Så, søm skal du også bruge. Du skal bruge en vinkel. Det skal jeg vise dig senere, når kassen skal skæres ud. Materialer skal skæres ud. Der er 90 grader her. Man kan også måle med der, hvis man gerne vil, som lineal. Vinkelmåler skal du også bruge. Du skal bruge en slibeklods til at putte noget sandpapir omkring. Og det bruger man til at slibe kanterne på kassen, når den er færdig. Så sandpapir skal du også bruge. Herinde står der 60. Det betyder kornstørrelse 60. Det betyder, det er lidt groft her. Du skal bruge en sav, også kaldet en fugtsvans. Der skal du passe på de tænder her, men det er de tænder, som gør, at du kan skære dine materialer ud. Så en sav skal du også bruge. Du skal bruge noget lim til at lime din beholder sammen med. Det gør man, før man hammer søm i. Så lim skal du også bruge. I næste vil jeg vise dig, hvordan du skærer dine materialer ud til kassen.